Jonathan Kravmøller og Anne-Sophie Brogstedt Sol så langt døjet rækker. Sådan har vejrudsigten været de sidste par måneder. Mens det skaber problemer for mange landmænd, er der nogle gartnere, der soler sig i årets rekordhøst. Læs også, Mi, det danske sommervejr bliver bedre end normalt. En af dem er Claus Stuedal Jacobsen. Han er salgs- og indkøbschef hos tomatproducenten Alfred Pedersen og søn, der ligger i Bellinge ved Odense. Det er ekstremt. Vi har ikke oplevet noget lignende tidligere, siger han. Normalt producerer de 45 tons tomater om dagen. Men i år er det tal steget med 15-20%. Det svarer til, at der kan høstes op til 9 tons tomater ekstra, hver dag. Der er travlhed, og der bliver knoklen. Vi er selvfølgelig glade for, at vi producerer så meget, som vi gør. Sidste år var det nemlig det dårligste vejr, vi har oplevet, siger Claus Stuedal Jacobsen og fortsætter. Om vinteren kan vi godt skrue op for varmen. Men om sommeren kan vi ikke skrue ned. Så vi kan ikke stoppe planten i dens produktion. Der bliver produceret så mange tomater, at man er nødt til at lave ketchup, for at få brugt dem alle. Foto, Anne-Sophie Brogstedt, må tænke kreativt. Faktisk startede sæsonen rigtig dårligt, da vejret i starten af året og helt ind i april var rigtig koldt. Det satte produktionen bagud med 2 uger, men siden da er sæsonen, der for alvor blev skudt i gang i maj, gået rigtig stærkt, men måske også for stærkt. Selvom de er glade for, at der bliver produceret mange flere tomater, end der plejer, står de faktisk med et problem. Det er simpelthen for mange. Der bliver et maks for, hvor mange tomater supermarkederne kan rumme, siger Claus Stuedal Jacobsen. Læs også, varm forsommer giver eksplosion i salget af allergimedicin, derfor er de nødt til at tænke kreativt, så der ikke er nogen af de røde afgrøder, der går til spil. Svaret er ketchup. På den måde får tomaterne en ekstra chance for at blive brugt. Normalt kan det være en anden sorteringsvare. Men i år er det primært på grund af overproduktion, hvor vi ikke kan nå at sælge varerne, før vores interne regler siger, at de længere er friske nok, siger Claus Stuedal Jacobsen. Derfor sendes de overskydende tomater til en samarbejdspartner, som laver den til ketchup. Herefter bliver de sat til salg i udvalgte supermarkedskæder. Problemet ved den store tomathøst er, at avlerne ikke ved, hvordan planterne vil reagere sidst på sæsonen. Foto, Anne-Sophie Brogstedt, udfordringer sidst på sæsonen. Det er dog ikke kun tomater, som de danske forbrugere kan mæske sig i. Også frugt og grønt som æbler, agurker og salat har gode vilkår. Generelt set er det meget godt, at der kommer en masse lys og en masse varme. Det sætter gang i frugtsætningen, og vores produktioner går rigtig stærkt. Så tilsyneladende er der masser af frugt og grønt til efteråret, siger Anne Fabricius, der er seniorkonsulent hos Dansk Gartneri. Læs også, tørken truer landmænds EU-støtte. Det er den værste krise i 100 år, men den gode sommer kan dog også have negative konsekvenser for planterne. Det kan også gå lidt for stærkt. Planterne kan nemlig godt gå hen og blive lidt trætte hen over efteråret, siger Anne Fabricius. Det giver anledning til en rig bekymring hos Claus Stuedal Jacobsen. Ved ikke, hvordan vores sæson kommer til at slutte. Vi skal næsten holde liv i dem i et år,
så vi kan godt blive lidt bekymrede for den sidste periode i vores sæson. Om vi kan holde liv i dem så længe og få de kilo ud, som vi budgetterer med, siger han og uddyber. Derfor skal vi få så meget som muligt ud af det nu.